Den 23. juli 1915 startede det første slag om Isonzo. Det startede med, at italienerne skød med granater mod russerne i en hel uge, inden de angreb den 30. med en 34 km bred frontlinje. Andet slag om Isonzo startede herefter den 18. juli, og det startede med, at den anden og tredje italienske hær angreb med granat og morter. Men da de endelig nåede frem til de østrigske linjer, var de løbet tør for artilleri, og de blev meget ned af de østrigske maskingeværer. Italien mistede næsten 41.000 mænd. 18. oktober begyndte det tredje slag om Isonzo så. Det startede med, at italienerne indledte et greb på Mont Sabatoni og Mont Saint-Michel med formål at indtage en guerilla. Dette slag sluttede den 4. november. Den 10. november begyndte det fjerde slag om Isonzo. Det startede med at italienerne angreb Carso. Den 29. november indtager de så Oslivia Ridge. Slaget ender den 3. december og har krævet 30.000 døde Østrig-Ungarn og 48.967 italienske. Den 11. marts 1916 starter det 5. slag om Isonzo, men det stopper meget hurtigt igen, da det sneer og regner for meget. Den 4. august begynder det 6. slag om Isonzo. Italienernes hovedfører sender sine styrker afsted mod Østrig-Ungarn. Det var nok det bedste angreb italienerne havde, da de vandt 5-6 km ind i det østrigske rige. Den 14. september starter det 7. slag om Isonzo, ved at italienerne har en 10 km bred frontlinje, som de presser på med. Det slutter dog meget hurtigt, da det ikke kommer længere ind i Østrig. Den 9. oktober starter det 8. slag om Isonzo. Det starter med, at Cardona stormer frem med 6 soldater på hver kvadratmeter, hvilket er det tætteste, en flok soldater har stået sammen i en hær, og de blev simpelthen meget ned, og de trampede oven i hinanden, så det var heller ikke nogen succes. Den 1. november begyndte det 9. slag om Isonzo med et nyt angreb mod Carso, som også faldt meget hurtigt tilbage. Den 12. maj 1917 begyndte det 10. slag om Isonzo. Det startede med en italiensk spærreild på en 40 km bred frontlinje. Italien får hjælp af de allierede med noget artilleri, og den 17. maj vinder de ved Carso, og sidst i maj står de 16,5 km fra Trieste, som har været deres mål at indtage gennem hele krigen. Den 19. august 1917 startede det 11. slag om Isonzo. Det var det sidste slag, som italienerne stod for som aggressiv. Det var den største samling af soldater under hele krigen. Cardona samlede 51 divisioner og 5.100 kanoner. Det er omkring 100.000 folk. Deres offensiv var så vellykket, at de løb tør for artilleri og forsyninger. Dog holdt den østrig-ungarske front, og italienerne trak sig tilbage den 12. september 1917. Den 24. oktober 1917 startede det 12. slag om Isonzo, også kendt som slaget om Caparato. Kampene startede midt om natten ved 2-tiden, hvor at italienerne blev fuldstændig overrasket. Tyskerne, som havde kommet Østrig til undsætning, fik giftgas og artilleri mod dem. Mange italienere døde meget hurtigt, da de blev kvalt i giftgassen, men giftgassen kom ligesom drevne tilbage mod Østrig, da der var dårlige vindforhold. Det tog de der så dog ikke af, og de havde udstyret de forreste af deres folk med flammekaster, så de simpelthen brændte italienerne ud af deres huller, og bag flammekasterne gik der folk med håndgranater og kastede dem længere frem, så de sprængte vejen frem. Da natten var ved at være over, havde tyskerne allerede brudt 25 km ind i de italienske rækker, hvilken var den hurtigste og mest rædselsvækkende offensiv under hele krigen. Det tog 4 dage for italienerne at trække sig tilbage over floden, altså Isonzo-floden, da de endelig blev beordret til tilbagetrækning den 30. oktober. Under angrebet var 11.000 italienere dræbt, 20.000 såret og 265.000 taget til fange. Samtidig deserterede også en stor del af den italienske hær. Fra offensiven begyndte og til sidst sluttede Tyskland og Østrig-Ungarn. De havde presset sig 100 km frem fra deres